Bliv en rigtig dyrlæge med det store dyrlægesæt fra Science for You. Sættet indeholder 21 dele og hele 16 forskellige eksperimenter. Lyt til hjertet og start diagnosen. Tag temperaturen og lad os tage en blodprøve. Åh nej, poten er kommet til skade. Vi må hellere give den forbinding på. Lær os at sy et sår sammen med det store dyrlægesæt, og hvordan du passer på vores firebenede venner. Mit første dyrlægesæt fra Science for You.